me like. Det blev tid, David. Tid til hvad? Til at få vinger. Vinger? Ja, jeg vil gerne lege drage. Det her er dig, drage. Ja, lege drage. Du er mere et monster. Monsterdrage, så. Kæmpe monsterdrage. Jeg er rømme fejl, jeg løber på den her bro, når man løber i F5. Ja. Vi har pumpkins på, men fordi jeg har en texture pack, så har jeg taget det fra, så for jer, så kan I meget bedre se, så det er altid meget dejligt. Men David, han skal stadig lede med sin skærm fra. Ja, han har ikke sendt den til mig endnu. Det har jeg. Det er bare dig, der skal downloade den. Jeg har været i skole. Du skal stadig bare downloade den. Det tager lang tid. Det tager 3 sekunder. Jeg har faktisk ikke gjort det. Nå, men skal vi se, om det går måske en anelse bedre, end det gjorde sidste gang? Er du rønt? Hvad fanden har du lavet her? Jeg har taget nogle blokke. Ja, det kan jeg se. Ja. Men som I nok også har lagt mærke til, så står der noget lige nedenunder vores hoveder. Der står, hvor mange, eller lige under vores name tag, hvor mange gange vi er død. Ja, og apropos det, Anders har været død en gang. Har jeg da ikke. Nå. Nu kommer du ikke og skubber mig. Nej, jeg venter lige nemlig. Så. Men, og der er også kun en, der behøver at sove nu. Og hvad der mere, jeg skal huske at sige. Og det sjoveste, det er, jeg kan kaste en snibbold på ham ved bare at klikke på hans navn. Ja. Det er fordi, det er på den måde, at den... Der er sådan en ting, når du sover, så vil du klikke i chatten. Så. Men vi har lige været her, lige i de nærmeste øer, og tage noget af det der, hvad hedder det? Ja, der er ravs. Endstum. Skal vi hoppe over på den der? Er det ikke nemmeste? Skal vi? Okay, fair nok. Vi skal lege med livet, Anders. Ja. Jeg ved godt, du ikke kender det ordsprog. Jeg er en, der ved det bare. Sørme godt, jeg har holdt shift ned. Ja. Men vi skal også have noget det der med hjem. Så jeg går rundt og samler de blomster, der ligesom... Det gør du bare. Så man kan nå. Men skal vi ikke lige komme tilbage, når vi har set en by? Jo, det synes jeg. Sådan, vi er tilbage. Anders, vent på mig. Men det ser dog ikke ud, som om der er noget skib, desværre. Der er et skib ved alle byer. Nej. Jo. Nej. Hvad er det så? En mellem der. Løb! Kommer du? Hvad laver du? Jeg er på vej op. Au! Ah! Haha. Hvorfor tager du ikke den vej, man skal tage? Der er en fejl. Ah! Ja, sådan der. Rammer. Ja. Prøv der. Vi tager den opad. Au. Det skader seriøst. Ah! Du gik i vejen. Au. Sådan der. Jeg har ikke brug for mere. Tak. Jeg har ikke brug for mere. En unbreaking 3 mending. Den er bedre, den jeg har. Au. 3 diamanter. Nej, der er ikke... hvad det hedder. Guld, jern. Beetroot seeds, dem har vi. De skader jo seriøst, de der. De går alle sammen efter mig. Dig, så det er meget dejligt. Den der kunne jeg faktisk godt bruge. Okay, jeg har bare mending på min brystblad, Anders. Ja, jeg så den godt, jeg tog den ikke. Yes. Vi har bare lige videre til Næsby. Er der et skib? Nå, starter du igen? Jeg har startet, så. Okay. Ja, jeg har noget skib, ja, hvis... Nej, der er ikke noget skib. Så, næste hus. Det der hus, det er lige der. Og det vi skal kigge på, det er lige der.
Op ad Mars! Det er bare at holde en højklik inden du med. Jeg tager lige første stop her. Okay, jeg går lige. Jeg skal ikke blive ramt mere. Tak. Jeg har noget. Jeg hader det her. Det er altså ikke mod mig, skal jeg sige. Protection. Og Depth Rider. Og så er der ikke en skid herinde. Der er nogle emeralder. Det kan vi bruge. Jeg skal ikke dø en gang til. Døde du? Nej. Nej. Men jeg kan ikke regen liv, og nu lige nu så falder jeg ned. Hvorfor kan du ikke regen liv? Au, hvor sagde den? Kan du ikke lige redde min røv? Jeg troede lige, du var hoppet ned. Gjør jeg sgu næsten. Hør! Det er jo rød med en spasser en gang imellem. Nej, jeg var på vej ind i stedet, hvor der var flere. Okay, skib. Ja, skib. Der er ikke nogen skøre ting, der i nærheden. Au. Godt. Tak. Og så bygger vi ud i ingenting. Det er farligt. Det tror mig, jeg har prøvet. Ja. Jeg tror, vi skal vende os til at have de der frugter på os. Jeg bruger bare en derpå. Det skader. Det gør frugter ikke. Jamen, når... Ikke skyde! Ikke skyde ude på brug! Ikke falde helt vejen ned! Okay. Yes. Okay, det her det er meget intens, synes jeg. Yes, det er det sådan der! Det her er det her æder rød med os, for jeg kan ikke finde ud af parkour lige nu. Når jeg æder med mig du. Nyt. Der var bare blok overhovedet. Vores første elytra, og en til. Så er der ikke en skid hernede. Hvad har vi her? Rimelig god hjelm. Rimelig god brystplade. Hvis der er mending og... Rimelig mange diamanter. Hvis der er mending på dem, så er det mine. Jo. Sådan er det, når man er forud. Sådan. Jeg har light train. Op så! Nej! Hvor er du henne? På vej op. Til mig? Jeg er bare generelt på vej op. Okay, jeg har altså, de er edder røde med dårligt til at ramme de der. Jeg har en potion til dig, hvis du vil huske den. Nej, tak. Lad være. Tak. Ja, tak. Jeg kom derop uden problemer. Jeg tog den igennem taget, Anders. tak. Ender til at stå. Jeg har ikke fundet det eneste hus endnu. Nej, men bare ender til at stå. Jeg skal lige finde et hus. Jamen, vi skal lige herop. Jeg skal lige finde ham. Han skal lige bygge ham der. Sådan. Okay, der er lige sådan en der til dig, hvis du har brug for den. Jeg har brug for den et par gange, men hvad var der på de der brystplader og Protection EV, Unbreaking 3, Torne og Mending, og Unbreaking 3, Fire Protection, Mending og... Fire Protection 3, Unbreaking 3, Respiration, og så var jeg har 2 sekunder. Ja. Okay, David han snakker lige i telefonen, men vi fortsætter bare. Eller han snakker ikke i telefonen, men altså. Altså, helt seriøst, ikke? Det der var det skib, vi er. David står lige deroppe. Der er et kæmpestort fort her igen. Vi håber bare lige, der er i hvert fald sådan en port til et skib der, og der er et skib der. Yes. Okay, vi er over på huset. Ja. Hvad er det?
Og så skal vi lige der. Sådan. Instant health potion. Og det er med par. Hvis vi lige skal væk med ham her, så vi kan få lov at kigge i kisterne. Og nu. Sådan. Okay, hvad har vi så her? Nogle sko. Noget jern. Vi tager sko. Flere diamanter. Flere ting. Den havde featherfang på. Og så et diamant. Og så en sadel. Men det tager jeg altså ikke, fordi vi har tonsvis hjemme ved basen. Men Elytron er der. Og så synes jeg egentlig bare, at vi skal prøve den. Det synes jeg, vi skal. På med vingerne. Vi ser cool ud. Okay. Ja, vi flyver. Vi flyver. Er David deromme på stadig? Wow. Så er vi lige op ved David igen. Og vi har to par elytra. Vi gør bare sådan der. Tager vores brystplade på igen. Smutter derover. Lukker op. Håber på, at der ikke er nogen. Så er vi sikret. Med hele to elytra. Hvor skal jeg lægge den her? Den ligger der. Yes. Nå, David. Nu er det blevet tid. Tid til hvad? Jeg klarer den. Og vi taber. Nej. Jeg er bare længst ned. Der ser altså meget dybt ud, David. Jeg kunne næsten fange den. No. Det var meningen. Ja, det var det. Så kommer vi nemlig tilbage. Det regner. Og jeg kan ikke låne min chance. Det regner ikke mere. Og jeg kan ikke sove. Og hvor er du? Jeg er lige... jeg er lige herovre. Fordi... at... du er der. Jeg skal have mine ting. Jeg skal have mine ting. Nej! Hvorfor skal du have det? Fordi... ja. Der er også et bag dig. Klar. Så er vi kommet herop. Og god flyvetur. Vi er drager. Vi er drager. Min gider ikke er du. Du ved ikke, at du skal trykke på mellemrum, ikke? Men det var nok det for denne her episode. Vi fik lavet den dejlige skinnende her, med noget unbreaking og mending. Til næste gang, eller ikke til næste gang, men næste gang, begynder vi på et lille forureningsområde.